Yes, jamen det er jo ikke engang, altså det er ikke engang... Hvad er det? Hvornår var det? Var det i mandags eller tirsdag? Ikke sådan noget. Det er ikke engang en uge siden, vi fik en sang fra det artist. Og det var ikke en, det var knap nok en sang, vil jeg sige. Det var en form for et digt, han læste op, eller sådan rappet digt. Sådan et romantisk digt om København, og særligt om FCK, om fodboldklubben, der huserer i hovedstaden. Og jeg tror egentlig mest bare, det var en eller anden form for kampagne-ting til FCK. Men det var meget sådan, at man kan sige, ja, romantisk digt. Nationalt sådan et fædrelandskærlighedsdigt-agtigt, men mere sådan rettet mod byen, ikke? Og den hedder også Byen. Så. Men det var jo ikke en, som single og som musikalsk oplevelse, det sagde det mig ikke så meget. Det var relativt plain. Men det sikkert fungerer sikkert fint i en kontekst med et eller andet fed branding video, det skal jeg ikke kunne sige. Men nu har han så ude en rigtig single her, der hedder Den Værste. Og ja, det glæder mig selvfølgelig til at høre. Altså, hver gang at der er Arti, Arti fucking Arti, så er det jo simpelthen som regel spændende i hvert fald. Og stor fan af. Skal vi prøve at høre den gang, den kommer her? Der viser sig, at jeg skulle investere i en mursten. Der han så, hvad jeg havde brugt, sagde han Arti, det dur ikke. Jeg har fået skattesmæk, nu skal jeg bare have det væk. Først skat smider mig bag lås og slår for skattesvind. Jeg siger det som det er til dig, jeg er ikke god med penge. Jeg siger det som det er, jeg er god til at have en kvind. Fordi jeg elsker ikke, jeg selv ved, jeg er den værste. Jeg har tænkt, og det gør jeg rigtig sjældent. Der må være sket noget specielt. Alt for længe har jeg ikke været betænksom. Føler mig lidt ensom. Jeg ved det godt, men jeg ved det ikke, man. Nogle gange er den værste den bedste del, man. Og vi plejer at give den gas, plejer at feste en del, man. Jeg gav 7 fucking lapper for en trøje, har aldrig gjort før. Men jeg vaskede den forkert, fucker den størrelse op. Så nu er den helt ubrugelig. Gik tilbage til Nike, er det der, så tog du roligt, man. Og penge på os slet ikke været i studiet, har bare spillet Call of Duty. Sammen med Loco Down og folk og Raider Hussle. Jeg har tænkt, og det gør jeg rigtig sjældent. Der må vaske noget specielt, men der er så mange ting. Så er det klart, at jeg lidt rent klar på et mente på. Nej, jeg sænker af den værste. Lykker ikke jeg den værste. Jeg vil ikke være din kæreste. Nej, jeg vil ikke være din kæreste. Jeg har tænkt, og det gør jeg rigtig sjældent. Der må vaske noget specielt. Alt for længe mente på. Nej, jeg sænker af den værste. Lykker ikke jeg den værste. Okay, den værste. Ja, meget sjov. Jeg føler, at sådan rent tematisk kunne den her sang passe totalt perfekt ind imellem nogle af tracksene på Idiot. Men sonisk kunne den passe rigtig meget bedre på Vilde Dage. Altså det der omkvæd med en korpige, som lægger nogle pæne baggrundsvokaler til Idiots, eller sådan meget fint leveret omkvæd her, synes jeg, fik mig totalt tilbage til Vilde Dage. Den her solide sang her, altså kan man godt lide den. Altså, jeg vil sige, at det ikke... Sådan, nu siger jeg igen, den der matematisk kunne godt have lydt som noget, der kom fra Idiot. Og det er lidt, det er sådan en større diskussion, men det der med, at en kunstner gerne skal kunne udvikle sig, i hvert fald, måske ikke fra sang til sang, men i det store billede skal der gerne være sket en form for udvikling. Og jeg føler altså lidt, måske lige nu, at Arti Arti sidder lidt fast i... særligt i temaerne i hans sange, der er lidt, det går lidt igen, altså han er sådan en lille smule hård ved sig selv, og sådan føler det selv, han dummer sig helt meget, og sådan lidt doven, og sådan lidt, tager ikke de rigtige beslutninger, og snakker han også noget om, at han skylder en masse penge i skat, og han sidder bare derhjemme og spiller Call of Duty. Man kan sige, det viser, at måske også han bebrejder sig selv for at være lidt doven, man kan sige, det viser sig ikke rigtigt i produktiviteten af, hvor meget musik, der rent faktisk kommer ud, der kommer også sindssygt meget musik ud, ret ofte, altså han er, som jeg siger, det var kun i februar, vi fik et kæmpe album fra ham, ikke? Så ja, jeg tror bare, jeg synes, sådan rent tematisk, kunne jeg godt tænke mig, at han prøvede at rappe om lidt noget andet, altså vi har lige fået en hel plade, hvor han udforsker meget af det her emne med at bebrejde sig selv for ting, og være sådan lidt, moody i det, ikke? Og her er han meget moody, og produktionen, den her mere sådan moody, poppet produktion her, passede meget godt til, man kan sige, til tematikkerne. Men der mangler måske også en lille smule fokus i den her sang. Det var mange forskellige ting, men det er også bare sådan lidt en
state of mind, føler jeg. Altså, hvad der ligesom sker lige for tiden for Arti. Han synes selv, han er den værste. Det synes jeg sikkert, han er. Vil jeg bare lige sige. Man kan sige, i forhold til Stensikker, som vi fik for nogle uger tilbage. Ved, der var lidt en myg eller noget. Så er det lidt mindre... men der er lidt mindre gejst, synes jeg. Og det er selvfølgelig klart i forhold til, hvad sangen som handler om. Men der er lidt mindre... også lidt teknisk er det ikke lige så godt heller, synes jeg. I rimene. Der er lidt nogle dodgy rim i starten. Ved det første vers... hvor han prøver at rime på men nogle gange, sådan den der den der han sådan mumlende men-lyd, han plejer at lave, i stedet for at rime sådan sindssygt godt, hvor det bliver lidt søgt ind imellem. Er det andet vers? Og der er en andet vers, hvor det står, du ved godt, men jeg ved det ikke mere. Nogle gange er den værste, den bedste del. Og så synes jeg, han fortæller en ret sjov historie om, at han har købt en trøje, som var meget dyr, kostede 7 lapper. 7.000. Og så væsker den, og så får den en størrelse op. Anyways, godt. Hvad tænker I om den her nye Artit single? Kunne I ikke lide den? Lad mig høre om jeres tanker nede i kommentarfeltet. Kan I like videoen, hvis I kunne lide den, og subscribe til kanalen. Jeg hedder Anton, jeg prøver at forholde mig sådan nogenlunde kritisk til alt muligt nyt musik, der kommer ud primært inden for hiphop-sangeren. Både dansk og internationalt. Så velkommen i butikken. Vi ses snart igen. Adios.